Undskyld, men hvor er den tredje? Hvor er din ven? Så kommer der op her et eller andet sted. Kommer op et eller andet sted. Kom nu, dyk. Ja, det kan komme op hvor som helst. Jeg skal være lidt klar her. Det kan komme op hvor som helst. Det er en edderfugl. Det er ikke en anden. Det er en edderfugl. Er det? Så kommer nok ind. Og jeg filmer det. Så har hun lavet at spise noget sølvgræs. Se, 2 små unger. Og så moren. Se botteren. Se botteren. Ja, jeg kan se, hvor den svømmer. Og spiser. Hop, så kommer hun op ind. Jeg så nemlig flyde rundt hernede. Mamma, har vi mere brød? Så se, det er 2 store en anden. Nej, det er ikke andet. Mamma, kom nu noget brød. Jeg vil helt vildt gerne. Og ungerne, de dykker ned og tager noget. Ja. Ja, kan du se. Og nu kommer du op der, eller der, eller der. Kom op hvor som helst. Nu er de begge to nede. Hop, så kommer den op. Og så kommer den op. Ja. Det er faktisk det, vi har ude på fjorden. Og så er der flere møder, som har børnehave. Så holder de børnehave for alle ungerne. Og det er først i de senere år, at de er begyndt at komme ind i den havn. Ja. Vi har så mange på Odense Fjord nemlig. Ja, ja. Går lige et skridt tilbage, fordi hvis du tager til... Odense Fjord. Ja. Har I edderfugl det? Ja. Det kan jeg sgu da ikke huske. Men det har vi. Og der er det netop det der med, Det var måske ikke. at vi kan se, at mødrene de passer på dem, ikke også? Ja, det gør de. Ja, og så fædrene, de er bare væk. Ja, vi kender mest fra Bornholm, men altså, de er begyndt de sidste... det er vel 15 år at komme her. Men altså, vi har jo rent vand. Ja. I havnen, ikke? Og ved du hvad, de kan dykke ned. Det er helt vildt sjovt at se dem. Så tæt på. Nej, men altså for sige, 10 år siden og sådan noget, ikke? Så skulle du altså lige sejle ud til omkring Det er det sidste. Saltholm og